Hej. Nå, jamen, hvordan definerer man så en heldig kartoffel? Ja, det kunne for eksempel være mig. Jeg har nemlig fået lov til at låne Rolands nye RD800 keyboard, som jeg så tirsdag den 30. september inde i Forsound vil sidde og spille på og fortælle om, hvilke oplevelser jeg har haft med det. Jeg kan godt røbe så meget som, at de har været gode, og jeg glæder mig til at fortælle om, hvordan jeg har udnyttet de muligheder, der ligger i keyboardet, og jeg håber, at vi ses inde på Forsound tirsdag den 30. september kl. 19 til lidt musik, spas, gang i den, underholdning og ikke mindst oplysning. Mine damer og herrer, Roland RD800 og Esben Just, vi ses derinde. Ha' det godt. Hep!